dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Den øvelse, vi skal i gang med i dag, det er at stå på balancepude. Og jeg kan simpelthen ikke gøre det tydeligt nok, hvor ekstremt glad jeg er for balancepuder. Jeg bruger dem hver dag til alt muligt. De er geniale. Det, der er smart ved en balancepude, hvis man får hunden op og stå på den, det er, at vi går ind og arbejder med smidighed i leddene. Vi går ind og arbejder med muskulaturen, og er det forbenene, vi har på puden, så får vi faktisk trænet både bagpart og forpartpuden. Og det er altså vigtigt, at det ikke er en skammel, I bruger, men en balancepude som den her, der giver sig. I kan også bruge en sofapude eller noget andet, som ligesom har noget bevægelighed, når hunden træder på det. Det første, vi skal, det er selvfølgelig at lære hunden overhovedet at træde op på puden. Så det vi gør, det er, at vi stille og roligt i bitte små skridt, får hunden til at synes, at puden her er fantastisk. Fed pude. Elsker puden. Vil bare altid gerne have kontakt med puden. I starten skal I belønne hunden for al interesse for puden. Det kan godt være bare at kigge på den. Dygtig! Og det er okay at simpelthen nærmest at proppe puden helt hen i hovedet på hunden. Dygtig! Så jeg præsenterer simpelthen puden. Dygtig! Og når hunden viser interesse, dygtig og godbid. I øger stille og roligt kriteriet. I starten er det nok bare at kigge. Så vil vi gerne have lidt mere. Vi vil gerne have, at der rent faktisk bliver noget kontakt med puden. At man måske går hen mod puden. At man begynder at interagere lidt med den der pude. Dygtig! Det kan være, at hunden begynder at tilbyde noget andet adfærd. Det kan fx være med puden eller med poten på puden. Det er selvfølgelig bare endnu federe. Ja! I starten er det vigtigt, at I ikke bare har puden stående sådan her helt stationært og forventer, at hunden synes, det er spændende. Hvis der er hunden lige pludselig tænker, hvad går det her ud på, jeg er lidt ligeglad, så tag puden væk, præsenter den igen. Dygtig! Så det bliver en ny spændende ting. Dygtig! Ja, det er godt. Så kan I nå til at lægge den på jorden. Dygtig! Og forlange lidt mere af hunden. Dygtig! Dygtig! Igen, endelig bare forstærk for al interaktion, der er med puden. Dygtig! Og på et tidspunkt så forvent noget mere. Så prøv lige at lade være med at give en godbid, og så se, hvad hun så begynder på. Så kunne du gerne begynde at prøve at tænke, hey, hvad, før virkede det? Dygtig! Det var godt! Og så vil man ofte opleve en hund, der begynder at tilbyde noget mere. Så hvad det virkede før, hvad skal jeg nu? Jeg prøver lige at give noget ekstra her. Det vil sige, at vi altså stille og roligt øger kravet til, at vi gerne vil have hunden til at stille begge poter op på puden. Dygtig! Det var godt. Dygtig! Det man kan se her, det er, at hun står med let spredte bagben. Hun står faktisk og spænder i muskulaturen i bagbenene, hvilket er super god træning. Plusser hun, når hun kommer op. Dygtig! Og så når hun kommer op, så står hun også samtidig og har nogle bløde bevægelser i sine skuldre. Og holder balancen på fronten. Og får altså på den måde trænet både noget kropskontrol, man skal holde balancen oven på puden. Hvis jeg tog mere luft ud af puden her, så vil det blive sværere for hende. Så har jeg en hund, der synes, det er super nemt, så gør puden lidt blødere. Dygtig! Hitch him to an open sleigh and crack and take the lead. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle